Med et Totalkredit energi- og klimatjek får du konkret viden om, hvordan du kan få en sundere, mere energivenlig og mere klimasikret bolig, både nu og i fremtiden. Totalkredit samarbejder med Energi, som udfører tjekket. Når du har bestilt et energi- og klimatjek, kontakter en energikonsulent dig for at høre om din bolig og tage en uforpligtende snak om dine behov. Sammen aftaler I, hvornår energikonsulenten kan komme på besøg og gennemgå boligen med dig. Boligen bliver gennemgået for skader, slitage og muligheder for optimering af boligens energiforbrug, samt indsatsområder for boligens klimasikring. Efter besøget får du adgang til din personlige digitale rapport, hvor energikonsulenten har samlet forslag til, hvordan du bedst muligt kan energioptimere, vedligeholde og klimasikre din bolig, samt et estimat på, hvad det koster at udføre. Totalkredit er ejet af en forening, og derfor er det muligt at tilbyde en favorabel pris på et energi- og klimatjek til dig som kunde. Du kan også vælge at tilkøbe et energimærke, som du for eksempel kan bruge, hvis du vil søge tilskud fra det offentlige eller skal sælge din bolig. Invester i din bolig, tag fat i din rådgiver og hør, hvordan du får et energi- og klimatjek.